Ej, man, jeg sørger bare, man. Alle sammen, de siger, de har New Year's resolutions hver år, man. Alle sammen, de vil gerne have en god krop, man. Fuck, man, jeg har det perfekte krop, man. Jeg kan ikke blive mere fedt, man. Alle sammen vil gerne finde kærligheden. Jeg vil finde kærligheden. Homeboy, fuck kærligheden. I'm about getting that pussy, boy. Og jeg stjæler din bitch i år. Hun bliver min, man. Jeg har kun to New Year's resolutions den her år, man. En, for hævn over Martin Miguel. Og to, BODYSLAM champion. Turned up.